differentialkoefficienten for sinus af x og for cosinus af x. Vi vil bevise, at når f af x er lig sinus af x, så er f mærke af x lig cosinus for x. Og vi vil starte med at indtegne et koordinatsystem i en enhedscirkel, sådan her. Og i vores tilfælde er x-aksen så cosinus af x, og y-aksen er sinus af x. Det første vi så vil gøre, det er at indtegne vinklen x0, sådan her. Ud fra den kan vi så tegne sinus af x0, da den ligger lige over for retningspunktet. Altså her har vi så sinus af x0. Herefter vil vi så indtegne delta x som en ekstra linje i forhold til x0 her. Og så kan vi indtegne sinus af x0 plus delta x ud fra dette retningspunkt. Sådan her. Så det her, det er altså sinus af x0 plus delta x. Så går vi over til første trin i tretrinsreglen. Og det første trin i tretrinsreglen siger, at delta y er lig f af x0 plus delta x minus f af x0. I vores tilfælde vil det så være sinus af x0 plus delta x og minus sinus af x0. Det her. Og det er så i lig delta y. Så hvis det her minus det her er lig delta y, så må det her være delta y, og derfor så indtegner vi delta y her. Det næste vi så gør er at indtegne en trekant her, hvor vi kalder hjørnerne for A, B, C. Her har vi så en side, der hedder AC, som derfor må være i lig delta y, som du kan se her. Derfor skriver vi delta y i lig siden AC. Og så går vi videre til trin 2. Trin 2 siger delta y divideret med delta x. I vores tilfælde kan vi så skrive siden AC divideret med delta x, da delta y er lig siden AC, så vi kan skrive det ind på delta y's plads. Det vi så godt vil nu, det er at finde en anden måde at skrive siden AC på. Og det kan vi gøre ved hjælp af periferivinklen lige her. Periferivinklen er middelværdien af vinklen x0 her, og vinklen delta x plus x0 her. Og for den har vi en regneregel, som hedder hosliggende katete divideret med hypotenusen. Og i vores trekant her kan vi se, at den hosliggende katete til den her periferivinkel er AC, og hypotenusen er AB. Derfor kan vi skrive det som siden AC delt med siden AB. Vi ved også, at hosliggende katete divideret med hypotenusen er lig cosinus til vinklen. Derfor så kan vi skrive det op sådan her, altså cosinus til vinkel er lig siden AC delt med siden AB. Så vil vi godt isolere siden AC. Og så kommer vores udtryk til at se sådan her ud. Altså siden AC er lig cosinus til vinklen gange AB. Og det kan vi så sætte ind i vores udtryk her, i stedet for siden AC. Sådan så der kommer til at stå siden AB gange cosinus til vinklen, divideret med delta x. Herefter vil vi så godt finde v. Og der har vi igen en regneregel for periferivinklen. Og den siger, at v er lig en halv, parentes x0, plus parentes delta x, plus x0, parentes slut. Og hvis du så udregner den her parentes, så får du det til, at v er lig x0 plus en halv delta x. Det her kan vi så indsætte i vores udtryk for før. Sådan så udtrykket kommer til at se sådan her ud. Altså siden AB gange cosinus til x0 plus en halv delta x divideret med delta x. Og så kan vi gå videre til tredje og sidste trin i tretrinsreglen, hvor vi indsætter vores udtryk i limes og lader delta x gå mod 0. Det vi så gerne vil her, det er, at vi godt vil finde en anden måde at skrive siden AB på, sådan så vi kan begynde at løse brøken her. Og der går vi så igen ind på vores koordinatsystem i enhedscirklen og kigger. Og her kan vi så se, at siden AB her afhænger af vinklen delta x her. Altså hvis vinklen delta x bliver større, bliver siden AB større, og hvis vinklen delta x bliver mindre, bliver siden AB mindre. Derfor
kan vi sætte delta x ind på AB's plads. Sådan, så det kommer til at se sådan her ud. Altså delta x gange cosinus af x0 plus en halv delta x divideret med delta x. Og så kan vi lade delta x i nævneren gå ud med delta x i tælleren. Og så kommer det til at se sådan her ud. Altså f mærke af x0 er limes, når delta x går mod 0, cosinus af x0 plus en halv delta x. Og hvis delta x går mod 0, så kommer det her til at blive 0. Derfor vil der stå, at f mærke af x0 er lig cosinus af x0. Så derfor kan vi sige, at f mærke af x er lig cosinus af x. Og derved har vi bevist, at når f af x er lig sinus af x, så er f mærke af x lig cosinus af x.